Boda er herovre, skift. På vej skift. Tag næste stilling, og så vær klar til at meje folk, når de kommer ind foran dit tog. De kommer fra sydlig retning, ind mod vest, ind over vest. Men direkte vest nu. De har skovstykket op, der ikke. Venstre side. Du har ildfri for alt. Er det ikke også en god plads her, en lille spræk i det bygge? Kan du godt, hvis du kan kigge ud af den, så er ildfri ud igen. Du ramte ikke. Er jeg ramt? Sådan du ramt. Jeg tror ikke, jeg er ramt. Jeg laver lige en bedre ting. Jeg er til at lære hurtigt gang. Jeg har ingen indsigt, men der er en masse skud. Støtter mod skoven. Hvor tæt. Fuck, mand. Lad mig lige tilpasse den her skytteudgang her. Har det. Jeg hænger ind her. Nord. Held op. Help. Er det ikke? Ja, det er godt. Har det. Næste på skift. Næste op på skift. Hvem er Rex? Rex, skift. Rex op. Nu er vi skift. Nu er vi lige der. Skift. Okay. Jeg tror, det er kan du sætte over i skudhuset, der er du safe, hvis du sidder derovre og kigger mod ja, nord og ud? Ja, det er jo helt sydøst. Jeg kan slet ikke få indsigt herfra på noget som helst. De skyder hen over græden. Jeg skyder igen hen over græden, så. Svin, det er man! Fra vest og nord lige i øjeblikket, vi har også en sikring nede i sydøst. Og så skal vi lade skudt eller dør eller ramt, så skal vi have folk, der er det samme, fordi vi har vundet et liv. Motor. Udover det, så ja. Det var helvede, lige det er. Fandme tæt på. Hvad der ligger derovre på jord? Der ligger sgu derinde. Ace, Ace er nede. Han er helt ude. Der er dødsgård inde. Han er helt ude. Han er helt ude. Wow, du er tæt på, mand. Hold op.
Næsted, næsted. Næsted, han sidder inde i bygningen. Næsted, han er inde i bygningen. Har du? Ja, næsted, han er inde i stedet for at række, så fint nok. Hvad fanden sker der for ham derude? Oh, indsigt. Tre mand ned i campet. Godt arbejde. En mand ned i campet. Ingen andre granat. Indsigt vest i retning. En mand. Gå i en fri kredse. Ingen indsigt. Har det, han er oppe på venstre side af vejen. Muligvis løber mod syd ind i skovstykket. På den her position her. Ser ham. Han laser. Jeg ved ikke om han er ramt. Har det. Jeg sikrer mod ham. Så tilpas. Fuck dit lille svin, mand. Hov. Jeg styrer på det skift. Ja, han er død. Han har lige snidt sig op på os. Er der nogen måde, vi kan få sikring mere sydvest? Negativ. Er alle op egentlig? Det tror jeg. Næste skift. Næste her skift. Der kommer flere. Køster her, der kommer flere mand. Jeg kan høre russisk, russere, der taler. Skift. Vest. En mand død ude i vestlig retning. Ja, det kan du da, der tager ild af en, eller hvad skal du? Undskyld, jeg har nedkæmpet en mand vestlig retning på den modsatte side af laden. Så der hjælper Vladimir. Sniper i vestlig retning. Jeg vil have hovedet op for lang tid. Jeg måtte få indsigt. Fuck. Han er jo ved den der lade derop. Hvad retning? 320. Der er ikke indsigt, jeg kan bare høre det derop. 320, sorry. Næste er ikke skift. Næste er skift. Status derude. Gentag. Hvad er status ude ved dig, skift? Rimelig roligt. Der sker ikke så meget, skift. Det er modtaget. Jeg tror, jeg ser sniperen. Jeg ser sniperen. Jeg engagerer. Hold det. En mand nedkæmpet. Men min anden bare har lagt sig ned, men det så meget dødsagtigt ud, det der. Jeg holder lige øje. Og så er jeg på kig mod vest. Jamen. Har det. Panik af! Fuck! Fuck! Godt, så for at få treatet jer selv. Se det væk. Tissi. Se om der er nogen, der ligger bevidstløs, og får hjælp dem. Vi skal endda få sikret ud igen nu. Ja. Godt, nu er I klar, så bare genoptage sikringsretningen, hvor I nu sad. Holder med til holdet i forhold til andre personer. Hvis der er nogen, der får øje på en spotter, så er det rigtig godt.
Bagfra. Tæt, jeg rykker over i huset. Nej, vi har en spotter i syd mod vest. På den side af min skib. Træk skridt tilbage. Træk skridt tilbage, næsten. Ej, lad være med at skyde igennem. Du rammer ikke en skid sådan. Vi har nedkæmpet et styks russisk soldat. Vi tjekker, om vi så skal. Tjek lige, om vi så skal. Modtaget godt arbejde. LMG, fald tilbage til før. Der er mere vand færd. Ned, folkens! Den redde det sidste, vi modtager beskytten i mit hus. Og vi er kompetenter i sydlig til østlig retning. Vi er pænt presset, han har tungt våben og ligger og gemmer sig ude i noget græs. Vi er lige trukket 5 meter tilbage bare til info. Jeg modtager pres op mod rundt Østbund. Hvad er det ikke noget? Over i Hvidt Hus. Det er det ikke, vi har noget kamerien, men ude 322 grader. Der var der en mand inde i et af vinduerne. Jeg tror, han er nedkæmpet, men jeg holder lige øje. Hvis du også kigger derhen en gang med dem. Ja. Det er det med den store vandtank. Ja. The water tank. Ja. Tjekker lige huset derovre igen. Hvad ved I, hvor? Der er slet ikke noget, man dumme russer. Hvor er fisk af mere? Panikæg! Skulle vi starte lige at sætte dem, at de ikke kunne noget? Nord. Intet her, der sker. Følg nord. Fejl. Tre mand nedkæmpet. Sikre ud vest, sikre ud vest, sikre ud vest. Jeg ser mand ud i Hvidt Hus. Fuck! Det ser ud til, at Rex er død. Skift. Attic er død. Skift. Det er mod. Fuck. Fuck! Så plukker du ikke granate! Pas på. Lige der dæk. Hvis dækningen når vest. Ja, de andre er nede. Ah,
For the mother of Russia! We got to kill enemy! Hurrah! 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 Come on, command! I'm going after you! For mother of Russia! You are a very bad shooter! Oh, enemy, I'm going to execute you! Diggy. Det er stående der, for helvede. Det er jo en trap bomb, din bums. Oh my god, it's a trap bomb! Run away! Ja! Yeah. Vi skal finde en ekstra, så er der survive that shit. We'll be right back.